Bishia, oh oh, and that's me. Bishia, oh oh, and that's me. Jeg smider sportstasten ned på de hvide kolde klinker. Jakke op på knæen, binder sko på banen. Ind i redskabsrummet, slæbe oste på madrasser ud til kropsfysik. Hold deling, første vælger, sidste mand, ham kan I få. Nej, han kan I da få. Nej, han kan I da få. Let ved på stedet op med skulder ned med hælen ud til kropsrytmik. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Og 1, 2, 1, 2. See ya. Oh.